Vågn op med stil, og altså i dag med Michael Hansen fra Gear Magazine. Og som vi sagde for et øjeblik siden, Michael, så har du jo altså taget et 3D-fjernsyn med herind. Ja. Det er vi lidt imponeret over, hvis jeg, fordi det ligner jo umiddelbart en fladskærm, som vi kender den. Men vi kan jo godt se, at den her 3D-demo, som kører i øjeblikket, der er billedet anderledes, end hvad vi er vant til. Men det er jo så bare indtil man tager brillerne på. Præcis. Det her er et af de første 3D-fjernsyn, som du har med herind. Hvor langt er man altså, i forhold til den effekt, som man kan se i biografen? Altså, effekten her er faktisk bedre, end det, du ser i biografen. Fordi det står ikke og flimrer, og det bliver ikke sløret på samme måde, som det kan gøre i hurtige scener osv. Så effekten er faktisk bedre, end det, du får i biografen. Brillerne er jo sådan lidt mindre fjollet, end dem fra biografen, eller dem af pap i gamle dage. De er voldsomme. Kan man købe bare fjernsynet alene, eller skal der en eller anden form for sådan noget boks eller noget med? Altså, med sådan nogle ting her, så er det jo altid indholdet, der ligesom driver værket. Og for at kunne bruge det her fjernsyn, så skal du have nogle film, og det er sådan lidt problematisk med dem indtil videre, fordi du kan faktisk ikke købe nogle film på det danske marked endnu. Det skal så også lige sige, at skærmene er først kommet i sidste uge, så de er spritnye. Skærmene er ret dyr i sig selv, og brillerne, de koster mellem 500 og 1000 kroner. Det vælter jo med biograffilm i 3D. Hvornår kan man så købe dem på DVD, vil du gætte på? Jamen altså, hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg først, der sådan rigtig kommer gang i det til næste år. For eksempel Avatar, som var stor hit før jul sidste år, den lige kom på Blu-ray, men den er ikke kommet på 3D Blu-ray. Og det gør den nok først slut december eller sådan noget. Så prøv lige en gang, det du går over til skærmen, og så tager nogle af de der smarte briller på der, så ved jeg, at Mads står klar derovre. Hvad synes du om det? Det ser så vildt ud. Der er et springvand på skærmen lige nu. Og det er som om, der bare vælter vand sådan ud imod en. Man kan ikke forstå, at det ikke kommer ud af skærmen. Jeg synes jo, 3D er mega fedt. Altså indtil videre, så er der kun, hvis du kører den her boks for eksempel, så følger der en film med, men det er sådan en animationsfilm. Der er ikke nogen rigtig film på markedet endnu, og du kan kun få film, hvis du kører en boks, sådan en 3D Blu-ray afspiller. Kommer der på et tidspunkt, altså tv-programmer i 3D, som kan modtages med sådan en fjernsyn? Altså det er planen, og VM-kampene som her i Sydafrika, de bliver faktisk optaget i 3D, men om de så bliver sendt i 3D samtidig med, at de bliver spillet, det ved jeg faktisk ikke. Michael fra Gear Magazine er vores ekspert på det område, og du er blevet taget, du ankommer til studiet på din nye elcykel. Lige præcis. Hvad kan den? Jamen, en elcykel, den har en indbygget batteri, og det betyder, at du kan få lidt hjælp på cykelstien, hvis det blæser eller op ad bakker og sådan noget. Og hvordan føles det, når man kører på den? Jamen, det er faktisk lidt sjovt, fordi det føles som om, der er en, der render og skubber på hele tiden. Du får sådan nogle stød en gang imellem, hvor den lige hjælper til. Men du skal stadig selv trampe i pedalerne. Du kan tage det her batteri ud, jeg ved ikke, om man kan se, det sidder her i siden. Og så tager du simpelthen bare op og sætter stik i og lader det op. Hvor dyr er den? Altså lige præcis den her model, det er nok en af de dyre. Den koster omkring 13.000, men det er også en for Killemose, så du kan få den billigere.